Jamen, jeg vil starte med at sige velkommen til Lisbeth og Sten Bille. Tusind tak, fordi I vil være med i dag. Gerne. Tak. I har jo skrevet en serie, Mandic-serien. Vil I starte med at give en lille kort introduktion til den? Der er jo tre bind, så det er jo svært at komme omkring dem alle tre, men kan I give sådan en lidt overordnet introduktion til universet måske? Du må hellere. Freddy Mandix, som jeg er en lille smule forelsket i. Og det bliver man jo nemt i sine personer, når man skriver om dem. Er en 40-årig mand, 42 er han. Han har fødselsdag den dag, vi møder ham. Og det er en uheldig begyndelse på en fødselsdag. Og det er også en meget uheldig begyndelse på Freddys nye job, som efterforsker i Forskningsministeriet. Han skal afsløre sådan fusk og sjusk og folk, der sådan masserer data for at få det resultat, de gerne vil have. Og det foregår jo faktisk. Både i den danske forskningsverden, det er sjældent, men det forekommer. Og så hører man om det, ligesom Milena Penkova. Ja. Så det er han ansat til. Han er gammel politimand og vil egentlig bare gerne have, at det her liv, han nu har skabt, kan køre nogenlunde fredsomligt. Det kommer det ikke til, skal vi så afsløre allerede. Fordi der sker det ene og det andet. Der sker det ene og det andet, fordi han jo snubler både over snyd og fup og svindel blandt forskere, men også over lig, fordi det er jo en krimiserie, og til en god krimiserie hører jo et menneske, der opdager, men det menneske skal også have noget at opdage, nemlig nogen skyldige i den ene eller den anden forbrydelse. Og vi er jo fascineret af de her forskere af mange grunde. Ikke fordi vi tror, at de begår drab, det tror vi ikke. Men vi forestiller os, at hvis de gjorde, så ville det være sådan nogle rigtig kølige, udspekulerede drab, svære opdage. Ingen har set noget, ingen har hørt noget. Det er ikke sådan Benny fra bodegaen, der lige knaller en ølflaske oven i kammeratens hoved, fordi han har fået lidt for meget. Nej, det her, det er sådan nogle rigtig hjernedrab. Og den tænker vi, det er der noget over. Der er noget fascinerende over, at det måske kan lykkes for de her drabsmænd at slippe afsted med det. En af bøgerne i trilogien foregår på Kemisk Institut i København ved Københavns Universitet. Og som forarbejde til romanen, der intervjuede vi en professor, der arbejder samme sted, og vi var der faktisk flere gange. Og han havde så til en af de gange, vi kom for at besøge ham og se instituttet og udspørge ham forskellige ting, så havde han af egen drift fundet på forskellige drabsmetoder, som kun kunne foregå på Kemisk Institut med noget af det udstyr. Og i den roman, der så kom ud af det, der er Farlige Forbindelser, hedder den, der har vi så, den synes vi selv, den mest udspekulerede og sjældne mordmetode nogensinde set i en krimi. Altså jeg vil i hvert fald sige, uden at afsløre, hvad det er, for det skal folk jo selv opdage, jeg vil meget nødig udsættes for den mordmetode. Jeg tror ikke, der er nogen, der vil bruge sig. Så ja, så Freddy, han er sådan den her ekstrømmer, og han er egentlig meget regelret, men alligevel så har han jo faktisk et ret alvorligt lig i lasten, og det kan man jo godt sige, fordi det er nærmest det første, vi hører om. Men han har også sin lillebror, Jakob, som er en lidt speciel type. Ja. Jakob har været en lovende forsker på Niels Bohr Instituttet. Han har været udsat for ting, som gjorde ham vældig ked af det, og han prøvede at hoppe ud af vinduet. Men selvom han havde de her naturvidenskabelige evner, så var han altså ikke så kunne han ikke lige gennemskue, at tredje sal måske ikke var helt nok. Så han har haft et langvarigt hospitalsforløb. Han er blevet narkoman af alle de smertestillende stoffer, og han kan ikke slippe det igen. Og Freddy er den rigtige storebror, som hele tiden prøver at være sådan streng, og Jakob flygter ud væk fra Freddy og hans krav. Så Jakob fylder meget i vores romaner i den her Mandix-trilogi. De hedder Mandix begge to, de her brødre, Freddy og Jakob. Og det er en stor del af Freddys problemer hele vejen igennem. Og så har han jo så en rigtig kedelig vane med at gå og banke til de her pushere, som han tror forsøger at holde Jakob i afhængighed. Og en af dem, der kommer han altså til at slå for hårdt. Der er ingen, der ved det, men er Freddy har slået en mand ihjel. Der er dog så måske en, der ved det, nemlig hans gamle kollega, Freddy.
Preben. Og måske er der en til. Så må du heller ikke sige mere. Nej. Og Freddy, han kommer så ind på det her forskningsministerie og skal arbejde der i kontoret for fusk og sjusk, som ministeren ligefrem kalder det selv. Det synes jeg, det var sådan lidt sjovt. Der er også en forskningsbibliotekar, og som bibliotekar så elsker jeg jo, når I har sådan nogle med. Men det er Emma. Kan I fortælle lidt om hende også? Jamen, Emma er meget speciel. Hun har taget navneforandring, fordi hun er feminist og glødende feminist. Og så derfor har hun taget navnet Emma af mange forskellige grunde. Og hun er meget sårbar over for mænd, der bare bærer rundt på privilegier og tror, de er fandens kale, bare fordi de er mænd og hvide og det hele. Det kan hun bare ikke have. Og desuden er hun, og det er en cadeau til dig og dit fag, Jette, så er hun meget præcis i det, hun gør. Og hun er rasende dygtig til at researche. Og det vil sige, hvis man stikker hende en opgave, at hun skal finde ud af et eller andet, jamen så tager det hende ikke mange sekunder at finde ud af det. Og det er jo et problem, når man som Freddy går rundt og bærer på en mørk hemmelighed. Fordi at have sådan en kollega, der i løbet af 0,5 kan finde ud af en frygtelig masse, det er jo ikke altid en fordel, hvis man selv har noget at skjule. Den tredje på kontoret der er en meget ung chef, Malte. Malte møder vi jo den her første uheldige dag, hvor Freddy ankommer på arbejde. Han har været ude for et uheld med sin cykel, så han er helt han er snavset, han har blod rundt omkring, han er virkelig ikke nogen god medarbejder at se på det tidspunkt. Og Malte kommer så ned og henter ham der i foyeren, der i forskningsministeriet, og Freddy kan se, gamle efterforsker har øjnene med sig, trods alt forslået, som han er. Freddy kan se, at der stikker sådan noget kulørt op af Maltes lomme. Og det kan han godt se, det er slips. Og så har han faktisk luret Malte, fordi Malte er ung, han er djøffer, han er ambitiøs. Malte har lynhurtigt luret, at han er nemlig også nyansat, at her der går man ikke med slips. Så det har han sådan lige fået af og smået ned i lommen. Og det er Malte i en nødskald. Jeg synes simpelthen, at de tre de udgør sådan et hyggeligt team, og det er jo pudsigt nok, fordi egentlig så er de tre bøger jo ikke særlig hyggelige, de er jo faktisk lidt voldsomme. Altså det her med, men I blander lidt humor ind i det, og I blander en masse action, og så det her videnskab. Hvordan, altså, jeg synes jo personligt, det er spændende, når I blander kraftforskning og atmosfæreforskning og genetik og sådan noget ind. Men hvordan holder man balancen imellem det her med at have en spændende krimi, og så have den videnskabelige del også? Det er nok det sværeste. Mm-hmm. Altså det nemme er at blive fascineret. Det svære er ikke at overøse læseren med sin egen begejstring for alle mulige ting, som man måske egentlig ikke har brug for at vide. Og så havde vi en bekymring i begyndelsen, fordi vi vidste, at det skulle være videnskabskrimi. Jeg har skrevet om forskning i mange år, og vi er begge to vældig fascineret af at få del i de hemmeligheder, verden har, og de mærkværdigheder, som man ikke selv kan regne ud. Men vi havde den bekymring, at forskerne måske ikke havde tid til sådan nogen som os, fordi vi satte os det mål, at det skulle være rigtigt, det man læste i vores bøger. Og forskere har travlt. Altså de skal undervise, de skal forske, de skal holde øje med, hvad andre forskere laver, de skal skaffe penge til deres forskning. De ligger vandret, de fleste af dem, for at få det her liv til at hænge sammen. Så vi tænkte, og så krimi, det var måske ikke lige deres foretrukne læsestof, så vi var faktisk nervøse. Og så viste det sig, at de har været så gavmilde med deres tid, med deres viden, de har stillet sig til rådighed for interview, de har læst vist os rundt steder, de har læst bøgerne, inden de udkom. Vi har ovenikøbet, jeg har ovenikøbet fået lov til at sidde nede på La Palma, på Kanarieøen La Palma, på et nordisk observatorium, der befinder sig flere kilometer oppe over skyerne, og fået lov til at sidde en hel nat og være med til at kigge på stjerner. Hej. Og vi er blevet godt modtaget alle vegne til en af vores tidligere romaner. Skulle vi ville lave noget om linguistik, altså sprogvidenskab. Og da vi kontaktede en forsker inden for det, så sagde hun endelig, at der er nogen, der tager det her alvorligt, og plus
der er så mange gode grunde til at slå hinanden ihjel lige på vores institut. Så hun var en meget velvillig researchperson for os i den forbindelse. Og et andet sted, da vi skrev om Søren Kierkegaard forskning og om teologisk fakultet på Københavns Universitet, så var der en, der sagde ja. Man er vant til, at man stikker en kniv i ryggen på folk rundt omkring de forskellige institutter. Men her, der trækker vi den ud igen, og vi kommer til at bruge den igen. Jeg synes jo faktisk også godt, man kan mærke, når I sådan beskriver atmosfæren inde i forskningsministeriet for eksempel. Der er noget rivalisering imellem de forskellige kontorer, og imellem politi og PET, der er der også det gælder om at holde på ressourcerne og penge og sådan noget. Er der simpelthen bare meget mere, er de slet ikke sådan nogle bare flinke mennesker, sådan nogle forskere? Ja, det er de jo nok de fleste, men når man skriver krimier, så kan det godt være, at alt, hvad vi skriver om atmosfærekemi eller astronomi eller hvad det end måtte være, er korrekt, men alle de skumle motiver og de virkelige knive eller hvad det end måtte være, som bliver brugt, det står for vores egen regning. Ja, det er godt. Jeg ved jo, at serien Fredimandics den første gang udkom som en Storytel-original. Kan I fortælle lidt om, hvad det er, og om det var anderledes end at udkomme i bogform, som I så er kommet her i 2020 med den? Ja. Skal jeg kaste mig ud i det? Ja, gør du det. Jamen, det er forskelligt på den måde, at det udkommer i 10 episoder, hvad man ellers ville kalde kapitler. Men 10 episoder, hvor der naturligvis er mange forskellige ting, der sker og sceneskifter, hvad ved jeg. Men det, at man lige præcis har 10, det som hver er cirka en times varighed, det gør jo, at man retter stoffet til, så det passer til det. Det er det ene. Og så er der også nogle andre sjove ting, nemlig at man skal være utrolig klar i spyttet om, hvem der er med i en scene. Fordi i modsætning til en papirbog, der bladrer du ikke tilbage, så skal du spole, og du skal gøre alt muligt andet dødbesvær. Så det vil sige, at det kræver en meget stor præcision. Og så mere i den kulørte ende, så betyder det også, at ingen af vores personer må have et fornavn, eller et navn, der slutter med S. Fordi når oplæseren skal sige bil eller noget, nej, så er det nemmere at sige Jakobs bil, eller Fredis bil, eller hvad det end måtte være. Så der sorterer vi med hård hånd. Så det er ikke en stakkels mennesker, der har fornavn med S. De kommer aldrig med i vores romaner. Det her er faktisk en særskilt pointe, fordi grunden til, at den hele taget hedder Mandix, den her serie, det er, at vi i den haveforening, hvor vi bor for nogle år siden, til en sommerfest, hvor der var en auktion til fordel for legepladsen, så bortauktionerede et navn. Og det navn, det var der så en, der hedder Jakob Mandix, der vandt. Så derfor så sagde vi, okay, nu kommer Jakob Mandix med i vores bog, eller vores kommende bog. Og det blev så den her eks-narkoman, der har det virkelig skidt. Men den virkelige Jakob her i Haveforeningen, han har taget det med ophøjet ro og synes, det var så fint. Ja, fordi jeg tænkte nemlig også, da jeg læste den første gang, Mandix, altså det er jo ikke særlig praktisk for en politimand, for eksempel, at hedde Mandix, fordi så mange er der jo heller ikke af dem. Man kan hurtigt finde ham, hvis man vil. Det er rigtigt, ja. Ja. Men det blev sådan. Ja, hen til pladsen. Ja. Jamen har man lovet noget, så må man jo holde det. Ja. Men udover at der så var de her begrænsninger på, har det så også været en fordel på nogle måder måske at skrive sådan 10 episoder, i stedet for at skulle tænke en hel roman, eller er det det samme? Ja, jeg tror indholdsmæssigt er forskellen måske ikke så stor. Det er nogle andre. Det er nogle andre vanskeligheder, jeg synes, jeg altid møder os. Og det er næsten lige meget, hvor korte og lange kapitler, vi skriver i. Og det er den her kærlighed til hovedpersonen. Mm. Fordi hvis man skriver krimi, så skal de jo udsættes for ting. De skal have det svært. Og når man først har skrevet lidt om dem, så tænker man, ej, det er alligevel for skrabt. Det synes jeg ikke, at Thea Vind skal slæbes igennem, eller Freddy Mandix, eller det kan man faktisk ikke være bekendt. Sådan har jeg det. Så har jeg nogle andre steder, hvor jeg er sådan mere hårdhændet. Altså hunde, dyr, børn, der
skal ikke have en bøde. Så siger jeg, nej, det kan man ikke. Så det er sådan nogle diskussioner, vi har. Fordi jeg har altid den tanke, i den her situation, hvad er det værste, der ville kunne ske for Freddy? Hvad er det aller værste? Og så prøver jeg på at skubbe diskussionen, når vi planlægger det, derhen. Og så nogle gange har jeg held med det, men andre gange, der siger de, nej, det er altså, det er for meget, det er for synd. Så har jeg jo en erfaring inden for film, hvor jeg har skrevet filmmanuskript og været filmkonsulent, og fra den verden ved jeg jo, at det værste, man kan gøre, det er, at der sker noget ondt med en hund. Det går bare slet ikke. Børn, det er okay, de må gerne udsættes for grimme ting. Helst ikke, men de må godt. Men hunde, no go. Så jeg er altså ikke helt med at overbevise Lisbeth om, at så i en af vores TV-romaner går det frygteligt galt med en hund. Men nu har du lovet bod og bedring, det kommer ikke til at ske igen. Jeg har simpelthen fortrudt det lige siden. Det var sådan en dejlig hund, og jeg har gjort alt muligt for at gøre det til en dejlig hund. Og så tænker jeg, der er nogen, der er nødt til at miste noget på det her sted. Ellers bliver det ligesom for glat eller gratis. Og, sådan. Og så var der kun hunden tilbage, og så slog vi hunden ihjel. Altså, du slog hunden ihjel. Jeg slog hunden ihjel. Og jeg har simpelthen fortrudt det så meget, fordi altså, det havde ikke været nødvendigt. Jeg vil i hvert fald gætte på, at der er rigtig mange læsere, inklusive jeg, som sad derude og tænkte, det gør hun bare ikke. Det var bare ikke det, der skete. Jeg fortryder det. Det er jeg glad for. Og vi nærmer os jo faktisk allerede slutningen. Men jeg ved, nu har I også selv lige nævnt Thea Vind et par gange. For det er jo så den anden videnskabskrimiserie, som I har skrevet. Hvis man nu kigger på de to og sammenligner dem, hvad synes I så? Hvordan ser I dem i forhold til hinanden? Vi er blevet bedre. Yeah. Med øvelsen, det er jo sjovt nok, jo mere man øver sig, jo bedre bliver man. Yeah. Og Thea, der gjorde vi de første forsøg ud i videnskabskrimier, og når vi nu ser tilbage på dem, så ikke fordi vi kommer til at skrive dem om, men der er i hvert fald nogle ting, vi har lært i kraft af at skrive Mandex-bøgerne, som vi nu, fordi vi overvejer hele tiden, skal vi gå tilbage og skrive mere videre på Thea Vind-serien, eller skal vi have en helt ny karakter, fordi Mandex afsluttede trilogi. Mm. Og vi er faktisk i gang nu, kan jeg løfte sløret for en tredje serie, som vi er i gang med at arbejde, hvor hovedpersonen hedder Rudi. Og Rudi er p-vagt og går rundt, og han bliver udsat for frygtelige, frygtelige ting. Igen, det er at blive udsat for grimme ting. Men rejser sig, og vi regner med, at det bliver vores nye helt. Hvor meget videnskab, der kommer med i den serie, det ved vi ikke rigtigt endnu. Ikke fordi vi har udtømt videnskab, og vi er stadigvæk begejstrede for det, men det kunne måske også være sjovt at prøve noget helt andet, og der er p-vagten Rudi måske muligheden. Vi mangler bare den ene afgørende ting lige nu, som vi ikke kan på grund af corona og alt det der, det er at komme med ud med nogle p-vagter og følge deres dagligdag, fordi research, det er jo det, vi har bygget vores historie op omkring. Så det mener vi også ikke kun handler om atmosfærekemi, men også handler om, hvordan det er at være p-vagt. Ja. Det er et benspænd for os selv. Nemlig, ja. Mm-hmm. Det lyder bare rigtig spændende. Jeg vil glæde mig til at læse om Rudi i hvert fald. Jeg håber, at p-vagten han kommer på papir også. Så tusind tak, fordi I ville være med. Og som sagt, Mandix-serien den består af patent på mor, farlige forbindelser og blodets bånd. Og skrevet af Lisbeth og Sten Bille, og det er altså bare en rigtig spændende serie. Så jeg håber rigtig mange opdager det. Tak for i dag. Ja, vi siger også tak.